Velkommen til sitet Meld en Østeuropæer, stedet hvor du har mulighed for at blive en del af debatten og fortælle din historie. Mit navn er Peter Kofod Poulsen, og jeg kæmper for, at grænsekontrollen bliver genindført i Danmark. Regeringen, EU og alle de selvudråbte eksperter påstår, at grænsekontrol ingen betydning har for vores tryghed. De tager fejl. Sagen er jo den, at vi bliver kontrolleret hele tiden, og der er det de selv samme, der påstår, at det har en kæmpe effekt. Hver gang vi kører over Storebæltsbroen, er der en bom, der går ned for at sørge for, at alle betaler. Hver gang man skal besøge politikernes egen arbejdsplads på Christiansborg, skal man kontrolleres i metaldetektorer, ligesom man skal tage bælter og sko af, bare for at komme inden for dørene på det, der er demokratiets hus, vælgernes hus, der hvor vores tjenere sidder og arbejder. De er åbenbart vigtige nok til at kunne øge kontrollen ved deres egen arbejdsplads, selvom kontrol, efter hvad de selv siger, ingen betydning har. Men hvis det i stedet for drejer sig om at beskytte de 100.000vis, millioner af danskere, der dagligt arbejder hårdt på at gøre vores gode land bedre, så har kontrol åbenbart ingen effekt ved vores grænser. Så skal vi pænt finde os i folk, der kommer over grænsen, ikke har noget positivt at bidrage med, som ønsker at plyndre vores hjem og true vores tryghed. Det kan ikke være rigtigt. Jeg stiller op til Folketinget for at få genindført grænsekontrollen, så vi igen kan få trygheden tilbage.